Så er det altid en bedre sætter. Ja, okay. Yes. Det er kaffe, Ole, og det er femte afsnit, vi kører. Min datter og mig, vi har været ude i Storud. Vi har været i Greve, vi har været i Køge, vi har været i Roskilde på motorcykel. Og det er altså en rigtig fed tur og dejlig varmt. Og det kan jeg sige til andre, at hvis de skal ud og køre motorcykel, så skal de køre, når solen skinner, og det ligger på de der 16-17 grader oppe. Så skal man nyde turen. Der er masser af andre bikere derude, som også har kørt rundt i dag. Og jeg har hilst på mange af rockerne og alle de forskellige HR'er og banditter og sådan noget. Så man kan ikke andet sige, at det har været en rigtig god tur. I kan like mig, hvis I har lyst. Så vi ses snart igen. Hej. Men